dag vil jeg gerne snakke om, undskyld, jeg har ikke sagt mit navn. Det er selvfølgelig Lukas Nielsen, yes. Men i dag, som sagt, vil jeg gerne snakke om et samarbejde, jeg har sammen med Anders And og Mickey Mouse. Og Fedt Mulle, selvfølgelig. Ja, de har, på den her, den kan I få, som om at det var jeres egen, men det tæller jeg nu. Jeg får penge for at se videoer, og det er rigtig dejligt. Jeg har brug for alt det ædelse, jeg har her. En fede mave. Ja, jeg ved godt, jeg er tyk, men det er jeg sådan bare. Det kan jeg gøre før. Jeg har arbejdet for meget, så fed er jeg, som det var. Ja. Det samme jeg har sammen med dem, det er sådan noget, hvor vi skriver på vores egen blogge og sådan noget. Ja, så får vi sådan ud af det. Det er som vi laver det hele tiden. Det er ikke så smart, men det er jo så sjovt at tænke på, men det er jo noget værd at få penge, ikke? Og det tænker jeg lidt her. Ja. Men i dag, der vil jeg jo faktisk gerne lige sige velkommen til min helt nye ven, Anders Signe. Ja. Den kommer lige om lidt. Håber jeg. Ellers så får jeg besøg af min helt nye ven, Robocop. Jeg vil bare gerne sige til jer alle sammen, at det er virkelig og hyggeligt det her, jeg har. Jeg er så mobbet i skolen. Du bliver Lukas! På galt med dig, mand. Hvordan taber du, hva'? Lort, det unge. Ses, kælling.